Har du noget med hjem til os? Jo, mor. Jamen, kun en lille ting. Ja, det skal være noget spændende. Noget af det, vi kan lege med. Og chokolade! Jamen, det er jo hele tre ønsker på en gang. Det går da virkelig ikke. Det går virkelig ikke. Og dog med kinderoverraskelse. Overraskelsen er spænding, legetøj og chokolade på en gang. Strålende idé. Jubi, kinderoverraskelse. Ja, kinderoverraskelse opfylder tre ønsker på en gang.